Ja, hej alle sammen. YouTube, mange tak. Jeg er tryllekunstner. Jeg er egentlig ny i det. Det ved jeg ikke, om I måske kan mærke på, at jeg er så lidt... Nå, vi må til det her nummer. Jeg bruger mønt. Et kort. Så er det på 7. Så er det kort i hele verden. Yes. Men i hvert fald. Så har jeg taget 50 cent. Og et stykke papir og glas. Først vil jeg lave tricket, og så vil jeg vise jer, hvordan man gør det. Magisk, ikke? Godt. Nu skal jeg vise jer, hvad I skal gøre. Eller hvad I skal bruge. Det I faktisk skal bruge, det er den her mønt, det som jeg forklarede lidt før. Så det jeg har gjort med glas, det er at jeg sat et stykke papir her. De fleste kender tricket i forvejen, så det er sådan lidt begyndertrik, som jeg sagde, var begynder. Nej, glas står der. Det er bare plads ovenpå, ikke? Nej. Og det er på grund af papiret, og så papiret med. Så, men tak fordi I så har set den video.